Få lidt at vide. Jamen, det er simpelthen næsten det vigtigste. Fordi det er jo alle dem, der har været involveret i projektet, der skal skrives på her. Ja. Og det er jo ret vigtigt, synes du ikke? Det er det da. Ja, det skulle blive gjort uden alle de mange frivillige hjælpere. Nej, det er rigtigt. Det ville ikke have sket, hvis det ikke var for alle de mennesker, der var og Klovborg Friskoles venner, som bare hoppede til. Og Tove Kunst Jaroslav Stantinelli fra Brasilien er på besøg. Tove Biraja Larsen, ja. Så får du mit navn med. Ja, men altså, og så nu laver vi bølgen. Du kan godt se her. Ja. Der kan du godt se, at han har delt hav, ikke? Ja. Men det gør jeg også herfra. Det er Mos. Ja, fordi... Moses. Ja. Og det er Gud, den der sky. Det er flot. Det er flot. Og alle de andre ting, du har været med til at lave, Tove, det er så dejligt. Hvor er jeg glad for at høre. Og skal vi lige køre over på, hvad børnene også har lavet? Ja, det synes jeg da, fordi de har lavet nogle rigtig flotte tegninger. Ja. Og de er så engageret i det, altså. Med havdyr. Ja, de store, farlige havdyr. Jeg tror, jeg dypper den der, det er farligt vand. Ja. Og den anden der, det er sådan en lidt, hvad man kan kalde sådan en havfru-verden der. Ja. Det er rigtig fint. Det er nogle og så er der noget med hjerter derovre. Jeg kan lige zoome ind på det, Tove. Hvad kan du fortælle om det? Det kan jeg godt. Hvad er det? Det er billeder, der inspirerer det i den her fantastiske proces. Fordi jeg gik og tænkte, hvad det sidste billede skulle indebære. Og så tænkte jeg, du har overset et kæmpe stort bølge. Og hvad er det? Ja, det er det bølge, der hedder fællesskabet. Og de små dryp? Ja, altså det billede, der kan komme til at hedde, du er dråben, skab bølgen. Fordi en værk starter en bølge. Det er bare at give. Ja. Og det er det, man har set her i skolen, at ingen giver, og så giver de videre, og de giver videre, og de giver videre. Og det skaber det fantastiske samvær og fællesskab. Og det synes jeg her, den her skole er rigtig rig på. Mm. Og det er en fantastisk oplevelse at komme herover og opdage, at alle bakker op. Og jamen selvfølgelig, vi gør det sammen. Ja. Altså, men det er dejligt at høre, Tove. Så dejligt. Det her er fællesskabets bølge. Ja. Du er dråben, skab bølgen. Sådan.